Hej og velkommen til denne her video. I dag der skal vi smagsteste alle mulige forskellige chokoladebarer og cookies fra Tyrkiet. Vi har allerede lavet en del 1, hvor vi smagstestede også cookies og chokoladebarer fra Tyrkiet. Men altså, der var simpelthen så mange, så nu tænkte vi at lave en del 2. Så det her, det er altså del 2. Vi er netop hjemvendt fra vores rejse til Tyrkiet. Vi var dernede en uge i Alanya. Vi har simpelthen købt alt muligt med hjem fra vores ferie til Tyrkiet. Så ja, vi skal altså smage på en masse forskellige ting i dag. Ikke op her? Så det skal nok blive rigtig hyggeligt og rigtig lækkert. Jeg har også i den anledning lige taget et skærebræt og en kniv med herned, sådan at vi kan skære de her chokoladebarer over, så vi ikke får alt for meget. Så, og der er også noget cookies her og sådan noget, så vi ikke får alt for meget af det. Så kan vi lige skære det over og dele det, fordi så kan vi altid gemme resten, så vi behøver ikke at spise det hele på én gang. Så ja, så I heller ikke fået sugar shock. Nej, det duer ikke. Hvis du ikke allerede gør det, må du meget gerne gå ned og trykke på abonner-knappen. Det er fuldstændig gratis og helt uforpligtende at gøre det, og det vil gøre os rigtig glade. Vi kan se, at størstedelen, der ser med på vores videoer, er ikke abonnenter, men I er tilbagevendende seere, og det vil gøre os rigtig, rigtig glade, hvis I gik ned og trykkede på abonner-knappen. Det hjælper os rigtig, rigtig meget med at få vores videoer ud til jer. Og hvis I ikke allerede har gjort det, så husk lige også at trykke på klokken, så får I en notifikation, hver gang vi har lagt en ny video op. Som regel lægger vi nye videoer op tirsdag og fredag, men der kan godt komme videoer ud over det nogle gange om lørdagen. Så hvis du har trykket på klokken, så er du i hvert fald sikker på, at der lige kommer en notifikation frem, når vi har lagt en ny video. Er det godt, piger? Ja, fordi vi elsker at lave videoer. Jeg elsker at lave chokoladebarer. Du elsker at lave chokoladebar-videoer? Okay. Jeg elsker den der. Okay, så I kan bedst lige at lave smagstest? Ja, smags. Okay, så det skal vi lave noget mere her på kanalen. Det må I lige kommentere hernede under, eller give den her video et like, så ved vi, at det er noget, I godt kan lide at se. Vi tænker egentlig bare, at vi skal til at komme i gang med at smagsteste nogle af de her chokoladebarer. Og den første, vi skal smagsteste, det tænker jeg skal være denne her. Og den er fra Nesquik. Og det er ikke lige en chokoladebar, jeg kender fra herhjemme i hvert fald, fra Nesquik. Nesquik, de laver kakao og sådan noget. Jeg kender den heller ikke. Nej, jeg kender den heller ikke. Men den ser rigtig, rigtig god ud, den her. Ja. Så det var altså derfor, vi tog den dernede, fordi den så så god ud. Og det ligner, det er sådan noget mælkefyld. Og der står igen det her gofret. Ja. Gofret, et eller andet. Ja. Så ja, jeg ved ikke, hvad det betyder, men det finder vi nok ud af. Ja. Det kan jo godt være, det er noget kiks eller et eller andet. Det ved jeg ikke. Det prøver vi at kigge. Vi prøver at åbne den. Wow. Okay. Den er lidt knækket. Den er knækket en lille smule, den her. Pyt med det, det gør jeg ikke. Pyt med det. Ja. Den er altså desværre lige knækket på flyturen hjem. Men ja, det er altså denne her. Den ser sådan her ud. Og indeni, der har den sådan noget vaffelfyld. Mm. Nu skærer vi det nogle små stykker. Så vi kan smage. Stykker. Den ser altså sådan her ud indeni, og det ligner, at den har sådan noget mælkefyld og sådan noget kiks. Mælke. En lille smule knoppersagtig måske. Ja. Så nu skal vi prøve at smage. Ja, så, om den er god. Den har 5. Den har 5. Ja, den er god. Mm, den er 5. Den er faktisk rigtig god. Jeg vil sige, at den er lidt mere let end knoppers, men den har noget der hen af eller knoppers. Ja, de er rigtig gode. Jeg tror, jeg vil give denne her, hvor mange stjerner? 5. 5 stjerner? Ej, jeg tror, jeg giver den 4 stjerner. Vi giver den 5. I giver den 5? Og min. Okay, det er det vigtigste. Pigerne kan lide den, så jeg får den 5 stjerner. Den næste bar, vi skal smage, det er denne her. Og hvad hedder den? Den hedder Ugler. Ugler. Chocolati Goffrot. Jeg ved ikke, hvad det der Goffrot betyder, men... jeg tror altså, det er noget vaffel, måske. Jeg tror altså, det er sådan noget vaffel, noget det betyder. Det er i hvert fald sådan en hvid chokoladebar her, med noget vaffel indeni. Og måske noget, ja, også noget mælkechokolade indeni, ligner det. Skal vi prøve at smage den? Ja! Så det er altså den næste, vi skal smage. Så skærer vi den over. Ej, den ser god ud. Wow, den er helt hvid. Den er helt hvid, ja. Den ser altså sådan her ud. Så ja, den er rigtig let i det, faktisk. Den er ikke knækket. Nej, den er ikke knækket, den her. Nej. Nu prøver vi at skære den. Den er lidt hård. Nu prøver vi at skære den. Wow.
den ser altså sådan her ud indeni, og det er igen sådan noget vaffelnåde. Ligner det? Ligner lidt sådan noget vaffelnåde. Det kan godt være, at det er noget, de kører med i Tyrkiet. Der er meget vaffel i deres chokoladebar. Så prøver jeg at smage. Den er faktisk rigtig god, den her chokoladebar her. Den er måske lige sød nok til mig. Så måske en tre stjerner, vil jeg sige, den skal have. Men vores skal have 5. Skal den have 5 igen? Ja, vi giver den 5. Skal den have 5 igen, Amanda? Ja. Okay, pigerne synes, den skal have 5, og jeg synes, den skal have 3. Jeg synes, den er lige sød nok. Det er bare sådan en sød vaffel. Den næste ting, vi skal smage, det er denne her chokoladebar fra Etsy, og den hedder Wanted Bumba. Og jeg ved ikke, hvad der står nedenunder, så det prøver jeg bare at være med at udtale. Men det ligner sådan en chokopopsbar. Og vi har prøvet sådan en her lignende før med karamel. Det ligner faktisk, at der er noget kokos i denne her. Kokos? Ja, og den anden vi fik smagt, den smagte sådan lidt af de der dime. Dime bites. Så nu prøver vi den her. Prøv at åbne den. Den er altså også gået lidt i stykker her i transporten. Den ser altså sådan her ud, og det ligner, at der er noget kokos indeni. Så, ja. Så prøver vi at skære nogle stykker her. Så prøver jeg at smage den. Den smager jo kokosnød. Den smager kokosnød. Det gør den faktisk. Den skal have 5. Den smager af kokosnød. Den skal have 5. Den skal have 5, åbenbart. Hvor meget skal den her, Amanda? 5. Den skal have 5. Den skal have 5 for dig. Jeg vil sige, den her den er ikke nær så vild med, som jeg var med den anden med karamel. Men den skal have 3 stjerner. 3 stjerner for mig for den. Den næste ting, vi skal smage, det er denne her lille bar her. Og det er en Ugla Hobby bar. Ugla. Ugla Hobby. Og der står vist ikke noget, hvad det er. Jo, måske. Shushutlu kagulin kabalamar kaguluvi eller andet. Jeg kan ikke rigtig læse det der. Det står på tyrkisk. Så, den er sjov. Jeg tror, det er noget kakaobar. Den er sjov. Jeg tror, det er noget chokoladebar. Yeah. Den ser mørk ud. Det er altså denne her, vi skal smage på. Og den ligner altså, at det er mørk chokolade. Den er lidt lille. Og det ligner, at det er mørk chokolade. Det ligner, at der er nogle nødder indeni, måske. Ja, det kunne godt ligne det. Eller noget karamelstykker. Ja, den er ikke så meget. Prøv at smage. Prøv at smage. Ej, den er altså ikke lige mig, måske. Den der. Men den smager sådan lidt... Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal forklare det, men det er sådan noget hasselnød, et eller andet nougat-bar-agtigt noget. Men det er meget tungt. Meget tungt, det der er der inde i den. Jo, det er måske det smager lidt af sådan noget kølet Nutella, faktisk. Noget Nutella, der har været i køleskabet, og så man putter nogle ekstra nødder i. Det er lidt det smager af, faktisk. Ja. Er det ikke rigtigt? Kan I lide den? Hvor mange stjerner skal den have? 5. Skal den have 3? Ja. Okay, Amanda kan ikke så godt lide den. Jeg synes altså, at den her får altså kun 1 stjerne. Den her får... Okay, Amanda siger, at den skal have 3 stjerner. Isabella siger, at den skal have 5 stjerner. Og jeg synes også, at den skal have 1. Det er altså slet ikke mig. Jeg synes, den skal have 5. Jeg synes, det smager sådan mærkeligt. Nutella, der har været på køl, og så har der været nogle nødder i. Og det har bare stået alt for længe og sådan noget. Nej, det er ikke mig. Jeg tror, at vi går videre. Den næste ting, vi skal smage, det er denne her. Og det ligner også sådan en vaffelbar. Og der står Alpella. Og så står der alt muligt, jeg ikke forstår. Og der står igen det her gofret her, og jeg tror, det betyder noget vaffel noget. Og den ser altså sådan her ud, og det ligner igen en vaffel nede i bunden med noget hvid chokolade. Wow, den er godt nok hård, den der. Og den ser altså sådan her ud indeni. Det ligner egentlig bare en vaffel. Ja. Så lad os prøve at smage den. Den dufter lidt af karamel. Ej. Den er du mig. Den er 5. Okay, Amanda kan rigtig godt lide den. Du synes også 5. 1 og... Amanda, synes du, den skal have 5? Den er 1.
Okay, Amanda hun siger altså, at den kun skal have én stjerne. Og Isabella siger, at den skal have 5 stjerner. Og jeg synes altså også kun, at den skal have én stjerne. Den er altså ikke så god. Den er alt for sød og alt for... ja, det er bare alt, det er alt for meget hvid chokolade-agtig. Hvor jeg har alt for meget sukker ned i. Jeg synes, det er ikke for meget. Nej, du kan godt lide det søde. Den sidste ting, vi skal smage, det er de her kiks her. Som ligner lidt sådan nogle kokoskiks med noget mælkefyld. Kokos? Og de hedder Ben Imo. Ja. Yeah. Og der står, at det er noget bitter chokolade. Bitter. Og resten, det kan jeg ikke forstå. Så ja, nu prøver vi. Den ser altså sådan her ud, og det ligner faktisk en flødebolle. En dansk flødebolle. Der er bare lidt flad i det. Så en flad flødebolle. Ja. Sådan her ser den altså ud indeni. Det ligner, at der er noget cremefyld i midten, og så ligner det også, at der er noget chokoladekage nederst. Yeah. Ja. Den har jo kokos. Den smager af kokos. Min er 5. Skal den have 5? Min her 1. Jeg vil sige, at den er lidt tung i det. Min her 1. Om lidt tør. Min her 1. Min skal have 5. Jeg vil sige, at den er lidt tør og lidt tung, så den får altså kun 2 stjerner fra mig. Jeg synes, den skal have 5. 2 stjerner fra mig, 5 stjerner fra dig. Og hvad med dig, Amanda? 1. Kun 1. Amanda kan ikke så godt lide den. Så fik vi altså smagt på en masse slik fra Tyrkiet, som vi har taget med hjem. Og vi tænker egentlig bare at afslutte denne her video her og sige tusind tak, fordi du har set med i denne her video. Husk at like og abonnere. Og ellers ses vi bare i vores næste video. Kan du have det godt? Hej hej!